på? Ja. Det er der ikke plads til. Nej, det er det ikke. Der er rigtig mange myg lige nu. Selvfølgelig fordi der er myg. Hvad? Hvad gør han? Han står rundt. Fordi der er væske på. Ja, det er præcis væske. Der er brandbar væske. Nå, den måde. Ja, jeg er med. Man kan også sætte sådan noget stålhjul på, så laver det gnister, når du skal på. Det er også rimelig åndssvagt. Du kan også få noget væske, der som farver, de forskellige farver. Ja, og det er en cobalt og sådan noget, så det bliver blåt og grønt. Exakt, ja. Det er rimelig fedt. Bare luft til det. Den fart der, der har så... Ja. Det står altså noget at gøre det uden at tabe det. Og det er derfor, jeg ikke vil lave show. Det skal nok gøre. Du kan ikke alt. Okay. Den kan også højt op. Han fik den lige så højt op. bare lige et lille knude der. Ja, lige præcis. Det var det eneste. Den var lige så højt op som drage, og så har en kun. Altså er en lille folk her. Altså, det er heller ikke for sjovt, jeg kan sidde og kan skrive og gribe det samme sted hver gang. Det er fordi, jeg er ude. Ja, men jeg øver mig fandme. Jeg har været herude i 10 år, og jeg har siddet og gjort det hver gang. Jeg øver mig også på hjemme. Jeg får penge for at gøre det. Ja, det gør jeg ikke. Jeg tider mig bare. Træd den ild ud. Træd den ild ud. Retter den videre? Ja. Og der er så tørt nu for tiden, at hvis ikke de passer på, så er det sgu over det hele lige om lidt. Jo mindre de har taget hensyn til det, og så lavet en rød kant eller en skål. Ja, det er garanteret. Det er det samme med bilstil. Det er det samme med bilstil. Det er også derfor, jeg rammer det der. Det er fordi, jeg er ude. Træning gør med. Ellers smadrer en skulder. Jo, der bare lade være med at lege så meget. Det er sjovt. Point. Enten så smadrer man sine skulder, eller brænder sig. Det gjorde de også på Gøjlerskolen. Ja, men de skal gøre det hurtigt, for græsset er tørt. Jamen, så må der være nogen, der går ind og slutter. Sådan lidt det, jeg tænker. Ja, det gør han selv, ja. Nu kan vi også kunne. Ja, lige præcis. Få dage. Nu skal vi i gang med at jonglere. Ja, det gjorde de på Gøjlerskolen med Ilers. Jamen, det er også så fedt. Ja. Hvis man blander både ild og knive, så bliver det fedt. Hvis man blander ild og knive, så bliver det fedt. Ild, knive og andre objekter, man lige har ved hånden. Ja. Nå, han er opmærksom på det. Eller vil vi se, det med vilje. Hvis vi hele ikke står der. Ellers må de ikke det der. Den del, det er ikke sådan her. Men det er fedt alligevel. Det er fandme svært det der. Ja. Jamen, I vil have hende til at gå igennem. Ja, det skulle vi ikke have gjort. Fordi det er fedt nok selv uden det der. Så skal hun bare stå derinde, mens de gør det. Det kan de ikke. Nej. Hun skal bare lade være. Yes, han har sådan en der. Jeg elsker dem. De er nye i det. De var nye i det, der synger. Okay, nu har den ligget der for længe. Ja. Så han går over og hopper bag. Ja. Så skal han ret hurtigt, faktisk. Han skal til at skynde på fart. Så jeg siger, at han stopper sig på hovedet i scenen af den her. Ja.
Der er mere ild. Jeg kan ikke se græsset, men jeg ved, at skal lige græsset. Han gik lige over og slog det sidste. Det er en fed effekt, det der. Jo med ilden. Det er mega fedt. Se mere på min mobil på De har spændt mand stående om banen. Ja, det er det. Hvor er det travlt. her det er se min mobil lige før den har bedre udsigt end det der. Hvad skal vi gå til? Så jamen det er jo ikke der lige på tid som jeg begynder op. Ja. Det er nok i gang i 20 minutter efterhånden. Han hopper. Han shipper. Han valgehopper. Han shipper. Nu er Ida bare sådan. Ja. Okay, nu får han travlt det. Ej, den har jeg styr på. Der er lige 2. Hej. Kan du se noget, Charlie? Op til mor igen. Nu så han mig. Ja, det går mega. Jeg prøvede en gang, og det var uden ild selvfølgelig, og ikke en særlig stor kugle. Den der kugle er mega stor, kan jeg sige. Så nu skal vi prøve det der. 3. Hvad er der på 3? Så er der en anden, der skal ud og fikse de der kugler. Men det er så stadig... Okay. Er det en halv time show, eller hvad? Ja, det tror jeg. 16 minutter. Ja, du stod lige ned og med mig. Så længe jeg stadig kan klare, det kan jeg jo. Eftersom jeg bruger foden. Ja, så.
Det er de jo nødt til at bruge. Tændvæske eller petroleum. Ja. Ja. Jeg skifter sådan lidt alt efter, hvad der er billigst. Petroleum, det er det, der er nemt eller sværest at blæse ud. Det er også det, der er sværest at slukke igen. Men... Jeg bruger det, der er billigst. Og så smager det af helvede til. Der er et billettilbud, eller når jeg lige skal bruge det, hvad der lige er for. Så er det for det meste petroleum, der er billigst. Her er også kommet for meget. Det gør der nu. Det synes jeg, der har været længe. Det er ved at blive for meget. Nej, nu kører de dem ud. Sådan, så gik de ud. Og lige nogle nye. Får det kugler i stedet for. Ja. Og rossestav. Kugler og rossestav. Ja, jeg synes, det er synd, der kommer så meget på én gang. Ja, det synes jeg også. De burde have spredt det længere ud over aftenen. Det med, at de tager en Det var også det, jeg sagde. total minutter ad gangen. Det var også det, jeg sagde til ham. Jeg vil ikke, hvis der er... Det kommer an på, hvor mange der er på. Hvis der ikke er andre, der skal, så vil jeg gerne. Men hvis der er flere, der skal, så gider jeg ikke. Nej, Det er fordi for så... meget. Ja, netop. Ej, hun kører den kort. Ja. Ellers så bliver det jo stået sammen. Ja, jeg blev også det. Så skulle de bare køre i perfekt takt. Nej, det mener jeg ikke. Hvad? Nej, det... Nej. Er det det, man kalder en tower? Er det her, det ligger? Tage en tid derhjemme om det. Altså, det var man til klokken 10. Jamen, hvis du også har gemmeleg, så skal man også sidde med. Ja. Og mens alle er på bordet. Ja, det er jo lige præcis det. Vi skal gøre det fedt for gæsterne. Jamen, det skal bare Så ikke kommer være... han. Jamen, jeg tænker lidt... Hvad skal det være efter... Wow, det er fedt, han kan det. Og det gør han, mens han fortæller et eventyr til ungerne. Han har nogle gode eventyr. Hej, det her. Hej, det er fedt. Jamen, det er med det, men også de der penge, der er helt vildt. Også sådan... så lidt... Heine kan nogle sjove ting, som andre ikke har tænkt på. Ja, det er sådan lidt mere gøjl. Jamen, han siger selv, at han får idéerne fra børn. Ja, det gør han nemlig. Og så Jamen, det er sgu det bedste sted at få idéer. det er han nemlig. Fordi det er inden al fantasien, den er blevet begrænset til, når det er sådan her, det er i virkeligheden. Så det kan ikke være sådan her. Hvad var det, han sagde? Han fandt ud af et eller andet træk med de der pinde der. Ja. Med at børn, han tog op sådan her. Og så var det, at han sagde, hov. Så var den jo op igen. Ja. Så, nej nok. Der er jo en af de der udfald. Jeg kunne se, at den havde sådan en vild værk, efter hun havde brændt ud af noget ben, som hun havde kørt op af. Og så brændte hun sig på læberne.